Hej Maria. Hej, nu cykler du. Sikke en fin ny cykel, du har. Hold da op. Og Signe har også en fin cykel. Ja, det er en scooter. Prøv at se. Prøv at se. Signe, hun har sin Lise med. Se. Lise er med. Mm. Ja, det er godt nok. Det er du meget dygtig til. Det er du godt nok dygtig til. Jeg har ikke blomster her på. Nej, det har jeg ikke. Nej, det har du ikke. Jeg tager de alle ud. Prøv at cykle. Afsted. Prøv at det går stærkt. Jeg synes, jeg er for meget hurtigt, og jeg gider ikke.